Hej sammen, det er mig, der er Skidless, og i dag har jeg lige lavet en ny Desert Survival, som I kan se. Og ja, de her episoder, eller hvad man skal kalde det, de kommer nok til at vare omkring 10 minutter, 11 minutter, tror jeg. Og så, ja. Men lad os nu se at komme i gang. Ja. Jeg har sat bonus-test til, fordi at jeg aner ikke, hvordan jeg finder træ i den her verden. Jeg tror slet ikke, man kan finde træ ellers i Desert Survivals. Eller er det bare mig, der ikke ved det. Men jeg har i hvert fald lige sat bonus-test til. Og så synes jeg bare, at vi skal begynde at gå den vej. Yes. Ja. Jeg vil lige have noget mere kaktus. Sådan. Mere kaktus. Dejligt. Så skal jeg bare lige have noget sand, som jeg kan komme op fra templet igen. Undskyld. Man skal cirka bruge 15 til 16 stykker, mener jeg nok, så det er lige hvad jeg har tænkt mig at hugge. Sådan, det må være fint. Ja, jeg skal lige tjekke min sværhedsgrad. Den er på peaceful, den skal lige op på easy. Fordi der skal også være noget udfordring ved det. Så hugger man her. Så man ikke lige går ned på den der. Så smadrer man lige den der. Så kigger man. Der er guld. Og iron. En diamond lige frem. Nu følger jeg mig. Okay, og så skal vi op igen. Ding, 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 ding. Nu så er vi op. Okay, det tog så kun 10 stykker sådan. Så er det bare mig, der fik kæft på den. Kom den vej fra, så sætter vi lige, så jeg kan se, at jeg har gået den vej, så jeg ikke kommer tilbage igen. Kan der ikke bare lige komme en village, så jeg kan finde noget med? Jo, der kom en. Så skal der også bare være en smed. Det kunne være mega dejligt. De har i hvert fald guldrødder. Det kan jeg godt lide. Det har lige reddet min dag. Og det bedste ved den her village er, at de har mange guldrødder. Nogen der? Nej, det har jeg ikke. Okay, 36 guldrødder. Så spiser vi lige nogle. Der er en smed. Og der er en smed til. Dejligt. Så går vi ind og kigger. Yes, mand. Og så en masse brød. Og æbler. Så tager vi lige rustning på. Hvad skal du egentlig have? 11 bøger fra en viral. Det kan jeg godt klare. Bare vent og se. Jeg går bare lige ind i det her hus og stjæler lidt. Hugge. Okay, vent i 2 sekunder. Så kan vi lige gøre sådan her. Stik, så laver vi lidt iron så. Og vi laver lige en iron axe. Så kan vi lige gøre sådan der. Og
Sådan der. For så kan vi tage det der, og så skal vi kun lige sætte en til. Sådan. Så har vi lidt af det hele. Godt nok. Sådan. Nej, ikke flest kaktus sådan. Jeg har da fået over 11 bøger. Over 21. Det. Er der ikke en bog mere? Så kan jeg få 2 emeraller. Er det dig, der skal have sådan en bøger for? Nej, du skal have en written book her. Er det dig? Eller du er bare sådan en eller anden i hvid kittel? Ja, det er dig. Vent her. Okay. Så må du få de 11 bøger nu. En bog, mand. Er det bare mig, eller er der bøger derinde? Ja, der er bøger herinde. Okay. Goddag. Så tager vi lige en nak af bøgerne. Dejligt. Yes, og så går jeg lige ud igen, og så til dig, ikke også? Du er ikke gået for langt væk, vel? Nej. Jo! Så en eller anden her også. Nej, det er dig. Det er dig. Yes, det er det. Så er der en 3 emeraller. Så skal jeg nok klare mig. Og så skal jeg lige se, så sætter jeg lige noget kaktus hele vejen hen her. Så meget som jeg nu kan. Og sådan. Det var fint. Fordi så ligger der en smed der, en smed der. Gå lige og kigger. Det er vist ikke den, eller det er vel ikke den her, jeg har været inde i? Nej, det er det i hvert fald ikke. Der er lidt mere. Så tager vi også lige noget lidt flere æbler, noget mere brød og lidt. Sådan. Så tjekker vi lige ovnen. Der kan det godt være gemme sig noget inde i. Ja. Yes. Så lad os se, om der er mere. Vi skal lave den her village, som jeg faktisk tror, at vi ikke skal. Så jeg tror faktisk bare lige, vi går lidt videre ud af her. Så lad os håbe, der ikke går for lang tid, inden vi finder en village eller et tempel mere. Men man ved jo aldrig. Han har lige mit svær i hånden. Det. Jeg ligger det her, men altså jeg er nødt til at have en skål. Og jeg får meget brug for en skål, så finder jeg lige mit træ, og jeg skal lige have lavet noget mere. Jeg kan jo bare lave det hele om. 33 stykker, det er også fint. Så skal vi sætte sådan en der op. Jeg har lige præcis en dia, så hvorfor ikke? Og så tager vi lige øksen frem og hugger. Så jeg er lidt ligeglad med det der, det behøver jeg ikke at kigge på. Jeg vil gerne lige op igen. Sådan, så har vi over en stik. Det, så tror jeg godt, vi kan klare os lidt. Yes. Ja. Jeg tror, det var den episode for i dag. Og så, ja. Jeg kommer nok til at uploade en video igen i morgen, hvor jeg laver noget mere Minecraft. Og hvis de nu vil have mig til at lave et eller noget andet gaming, så skriv det i kommentar eller privat besked. Tak for i dag.
Moin.